med skægehængende ud af hjelmen. Begge to, flathead Harleys. Op Accenture og BSA. Et lidt specielt bygge. Christoffer Ugler fra Sverige ligeledes.
Jernfilde fra Tyskland fra India 10. Ja, det er jo det stand, der det andet så også i vejen. Har du det tykt? Nej. Ja.
Preben Herskind mod Vincent Andersson fra Sverige. Harley. Så er jeg jo tvunget til at have Preben. Lad os høre, om de her maskiner de, kommer til at gå fantastisk, når de får noget gas. Meget af det her tunede racer. Mange af de her tunede racerkøretøjer går jo nogle gange ret dårligt i tomgang. Men okay, når den får lidt gas, så lyder det meget rigtigt. Søren Emerfeldt på New Imperial med nummer 76 mod Pia Gabbers, dansk fyr på en M21 BSA. Thank you.
Og her er der altså to Indian Chiefs der oppe mod hinanden, så det er indianernes kamp første gang her på startskoren. Superior number 35.